Hej Lars. Pæn goddag. I dag skal jeg være sammen med Lars Løkke en hel dag under valgkampen, og jeg har 3 mål for dagen. 1. Find ud af, hvad det egentlig kræver at føre valgkamp. 2. Bliv klogere på, hvem Lars er, når det ikke handler om politik. Og 3. Stjæl så meget merchandise som overhovedet muligt. For du har nemlig chancen for at vinde det hele. Men meget mere om det senere i videoen. Er du syg, eller er du... Jeg er syg. Okay, hvor er det dumt det her. Hvor meget slemmere skal det blive, før du siger, nu ligger jeg mig? Ej, så skal det blive meget slemmere. Udholdenhed er et af de karaktertræk, vi dyrker, ikke? Sociale medier, hvor meget går du op i det? Til husbehov. Det er fint, jeg vil ikke vide mere. Og hun stemmer på Moderaterne. Så er der én stemme der. Tak. Jeg er ikke særlig godt kørende. Så hvis verdenssituationen minder om min stemme, så ser det skidt ud. Og klokken den er allerede 4:15, så vi starter lidt sent i dag. Men det er fordi Lars han har pisse travlt. Så jeg hægter mig på hans sidste halvdel i dag, og så følger jeg ham igen i morgen, hvor vi så skal en masse andre ting. Det eneste jeg ved, som vi skal i dag, det er, at vi skal til en fødselsdag. Hvem der skal fejres, og om jeg skal få en gave med, og om der var dresscode, det ved jeg ikke. Vi skal simpelthen køre i ministerbilen, så den hopper vi lige ind i. Jeg kan fortælle, hvad jeg har hørt, vi skal. Ja. Jeg har hørt, vi skal til fødselsdag. Det er rigtigt, ja. Jeg har ikke hørt med hvem. Lykkefonden. Nå. Ja. Ej, der har du hørt andet. Nej, jeg har hørt, jeg skal til fødselsdag. Har du ikke hørt andet? Nej. Så skulle jeg have haft en gave med? Skulle jeg have forberedt noget? Gaven ville være godt. Altså, hvis du bare har dit dankort, så går det. Man køber nogle lodsedler, for eksempel. Du kan faktisk komme rigere hjem, men du kom. Okay, men ja. Det kan jeg jo godt lide. Jeg er jo bare praktikant, så jeg får jo rigtig dårlig løn. Du bare nogle lodsedler, altså. Er det 10 for en tusse, eller hvad, Lisa? Jamen, jeg har jo 1.000 kroner, der lige ligger. Nej, men så kan man købe en for 200. Det er stadig mange penge. Nå, okay. Så kan man bare nyde at se de andre. Lykkefonden lavede jeg for 14 år siden med det formål at flytte knægte fra kanten af samfundet ind i fællesskab. Og den fylder nu 14 år af. Jeg er ved at blive tvungen af mig selv over, at jeg sidder i en ministerbil. Det er lidt sindssygt for mig. Egentlig er det jo bare en BNB. Altså, kan du ikke lade være med at trække det ned på sådan et kedeligt niveau, Lars? Altså nu det. Når jeg så Alex Vanopslagh ligger og kører i en mane til. Jamen, og han er jo ikke minister, han øver sig. Det har jeg snakket med ham om. Den er jo bare leaset. Altså det er jo bare... Altså han træner eller hvad? Ja, det gør han nok. Ja. Han forbereder sig. Ja. Tak for turen, Per. Tager du mobile pay, eller er det kun kontant? Ja, det er på din regning. Tak for turen. Vi snakker lige kort om det. Programmet for i aften. Ved du nogenlunde, hvad der skal ske? Der er underholdning. Bubber er rimelig godt for. Kommer Bubber? Jeg tænker jo lidt, jeg er en ung Bubber. Så præcis. Er du syg, eller er du... Jeg er syg. Okay. Ja, det har været lige siden du udskrev det der valg. Ja, okay. Jeg har en mistænkt for, at jeg sidder ved siden af nede i Folketingssalen og udsprøjt lidt andet ude. Men for at gøre mig ukampelig. Skal du ikke bare hjem og ligge i sengen, så? Kan jeg ikke. Nej. Så må vi bare gå på. Jeg hedder Lene Stavngård, og jeg er direktør for Lykkefonden. Perfekt. Ja. Lykkefonden er en velgørende fond, som arbejder for udsatte drenge, eller drenge med udfordringer. Det er sådan vores kerneområde. Det vi gør, det er, at vi er specialister i intensiv læringsforløb, hvor vi lærer dem dansk og matematik. Det er en god sag. Ja, det er en rigtig god sag. Nå, Frede, så er der fødselsdag. Okay, så er der fødselsdag. Hej. Du er ham der med det der. Ja. Er det dig, der går ture? Det er mig, der går ture. Ja. Jeg har jo lidt en udfordring til folk, der ligesom skal holde tale i alle mine videoer. Ja. Og det er, om de på nogen måde kan få nævnt mit navn. Så har du et navn, hvor man kunne måske sige, at jeg nævnte det, men så var det bare en anden Frederik, man måske tænkte på. Jeg hedder ikke Frederik. Jeg hedder Frede. Jamen det gør Frede jo også. Ja. Jeg burde 100% have været bedre forberedt til det her. Jeg er den eneste, der ikke har en habitskjort på. Jeg har hvid t-shirt, taske på ryggen, sort bukser. Det er totalt meget ikke i orden. Jeg burde 100% have fået at vide, at der var en dresscode. Lige nu der går jeg rundt og ligner 100% en eller anden, der bare kommer ind fra gaden. Men altså, fuck det. Nu hygger vi os. God aften og rigtig hjertelig velkommen. Så er vi her igen
til Lykkefondens fødselsdag. Står fredeligt over filmen. Sådan. Jeg er lige gået backstage til køkkenet for lige at reflektere lidt over, hvor nøjeren det egentlig er, at jeg sidder til det her arrangement. Så kommer jeg bare her i mit totalt udslidte sneaks, og nu står jeg i køkkenet, og nu bliver der tysset lidt på det hele. Men det skal til at servere nu. I løbet af videoen så kommer jeg til at stille 5 spørgsmål, og hvis du svarer rigtigt på alle 5 spørgsmål, så kan du vinde alt det, jeg kommer til at stjæle i videoen. Du skriver bare alle svarene samlet, når du har fået det sidste spørgsmål og det sidste svar, og så trækker jeg tilfældigt lod ud fra dem, der har svaret rigtigt. Og det første spørgsmål, det er, hvilket parti var Lars Løkke medlem af, før han stiftede Moderaterne? Nu er vi jo her til det arrangement Lykkefonden, som er noget, Lars, din far, har sat i gang. Ja. Er det normalt for dig at være sådan lidt med far på job-agtig stemning? Ja, det er det jo egentlig nok, hvis man skal være lidt ærlig. Altså, lige så lang tid tilbage, jeg kan huske, at jeg har været med far på arbejde. Jeg kan huske, at jeg løb rundt på Amtsgården i Hillerød, op og ned ad gangene, da min far var amtsborgmester. Jeg kan huske at sidde med min gode gamle Gameboy ude foran mødelokaler, når han som næstformand i Venstre skulle rundt til alle mulige lokalforeninger rundt omkring i landet. Lars han er tidligere citeret for, at han var nok ikke den far, der læste allerflest godnathistorier for sine børn. Hvordan oplevede du det? Men der er ikke nogen tvivl om, at man ikke nødvendigvis så sin far så meget. Man vidste, at far havde et rigtig vigtigt job, og han var rigtig meget væk. Og så havde vi jo så en fantastisk mor, der passede på os og stod for rigtig meget i hjemmet. Har du børn? Jeg har en enkelt, ja. Vil du prioritere på samme måde, som din far har prioriteret familie kontra arbejde? Jeg tror, at jeg er så heldig, at standarden også har ændret sig i, hvordan det er at være politiker. Den virkelighed, min far har været toppolitiker i, har jo været, at sådan var det. At forhandlinger var til langt ude på natten, og igen næste morgen meget tidligt. Tror du, din far er stolt af, at du går ind i politik? Dengang jeg sådan begyndte at beslutte mig for det, og begyndte at stille op til ting og sådan noget. Jo, måske han jo både var stolt, håber jeg, men også en lille smule sådan forvirret og ærgerlig over, at jeg valgte at gøre det, eftersom han måske ville anbefale, at man valgte at gøre noget andet. Mine damer og herrer, Lars Løkke Rasmussen. Imens folk lige sidder og spiser, så tænker jeg lige at prøve at gå på rov og se, om der er noget, jeg kan stjæle. Nu har jeg fundet noget, som jeg bare har sat mig for. Nu stjæler jeg bare det. Den kan du finde, den her. Hvis du svarer rigtigt på spørgsmålet, og vi tager lige et af spørgsmålene nu. Det næste spørgsmål, det bliver, hvilket partibogstav har Moderaterne? Og det her, det er en del af præmien. Jeg er tilbage til festen med den her. Ej, det går ikke. Kæft, hvor dumt det her. Jeg tror lige, jeg lægger den ude backstage sammen med min taske. Hvad gør man ikke for content, mand? Kæft, hvor det dumt. Jeg ved ikke engang, om man kan se det. Men det er sådan en follow-up her med Lykkefonden på. Sådan du kan til at stå hjemme i stuen. Første præmie, jeg har fundet. Sikke en dag. Eller aften. Ja, det må man nok sige, det var en fantastisk aften. Og man må også sige, at klokken den er sent. Ja, den er halv 2. Det er satme også sent. Det er en god lang dag. I morgen, ved du hvad planen er der? Ja, der skal ud og lave valgkamp nu. Hvor meget slemmere skal det blive, før du siger, nu ligger jeg mig? Ej, så skal det blive meget slemmere. Prøv lige at høre, altså Lykkefonden, det går ud på at give drengene karakterer, ikke? Udholdenhed er et af de karaktertræk, vi dyrker, ikke? Aldrig give op. Så det gør vi ikke. Men jeg kan godt mærke, at min stemme er forsvundet, og jeg har tabt hørelsen på mit venstre øre, ikke? Og det er måske meget godt i valgkamp, så skal man ikke høre efter, hvad de andre siger. Så. Hvordan helvede bevarer du kampgejsten i sådan et helvede af sygdom? Fordi det er vigtigt. Det er vel ikke andet end det. Men lad os sige tak for i aften. Så ses vi i morgen. Godmorgen. Det er en ny dag, og jeg skulle egentlig være mødtes med Lars her om 10 minutter inde i byen. Det viser sig simpelthen, at han er syg. Indtil videre er det ikke aflyst, men det er udskudt, og det er udskudt indtil kl. 12. Jeg tror bare, jeg sætter mig ind på en café og håber på, at der kommer en positiv melding.
Jeg tror aldrig, jeg har snakket med en, der har lyttet så sygt, som Lars han gjorde i går. Og det er fuldstændig umenneskelige forhold at skulle føre valgkamp i. Men det er sgu en del af det. Jeg føler lidt, det er Lars der. Der er lidt Lars-vibe over ham her. Jeg har fundet sådan en lille café her, hvor vi lige kan sidde og undersøge lidt for Lars. Jeg bliver nødt til at købe en kop te og håbe, at jeg kan give noget god sundhedsvibe til Lars. Der er fucking gode nyheder. Jeg har lige fået en sms fra Moderaterne, som siger, at Lars er genoplevet. Han er i fuldstændig topform igen, af urensagelige årsager. Og men vi lige fanger Lars igen, så får vi lige næste spørgsmål i quizzen her. Og husk, hvis du svarer rigtigt på dem alle 5 og skriver dem samlet i kommentarerne, så har du chancen for at vinde, hvad vi nu får størtet. Men næste spørgsmål i quizzen er, hvilket årstal blev grundloven indført? Spændende. Lidt kedeligt spørgsmål, det er det, jeg er ked af. Men det er sgu vigtigt. Og der er jeg sæt der. Men du er simpelthen chauffør? Ja, simpelthen. Hvordan bliver man det? De har været ansat i Udenrigsministeriet, så kan man blive chauffør der. Og hvor længe har du været det? Jeg har været chauffør for Udenrigsministeriet i 25 år den her gang, ikke? Så jeg har været ansat i Udenrigsministeriet siden 77. Så jeg har lavet forskellige, jeg har også været udsendt og noget, så jeg har lavet forskellige ting. Udsendt? Jeg er udsendt til ambassaden i Bonn og Berlin. Og hvordan er Lars at køre med? Jamen han er fin, det er hårdt at køre med, men han har kørt nogle lange dage, ikke? Ja. Snakker I så sammen, når I kører? Ja, nogle gange gør vi det. Giver du ham så godt råd nogle gange? Nej, det tror jeg ikke, jeg vil. Hvis du kan mærke, at han er i dårlig humør, så klapper man jo bare i at køre. Så skal man jo ikke sidde og sige noget dumt, vel? Hvad er hans musiksmag? Han hører aldrig musik. Gør han ikke? Aldrig. Hvis han hører noget, så er det P1 eller noget podcast eller et eller andet, sådan, så han får noget viden, ikke? Man sidder sindssygt godt i den bil her. Det er helt åndssvagt. Prøv at se, hvad der er her. Nej. Linden. Ej, hvor er det crazy. Jamen, status på Lars, det er, at han er i live. Han sparer nok lidt på stemmen. Han har en lang dag. Jeg er ikke helt sikker på, hvad programmet er endnu. Jeg ved, at han laver podcast lige nu med Jyllandsposten, som handler om noget med hans mor, der døde af kræft, tror jeg. Det kan virkelig godt være, det er mega misforstået. Så det skal han lige omstille sig til. Man kan ikke bebrejde ham for at sidde og være lidt stille i bilen. Altså, come on. Han er møgsyg. Det jeg så fundet ud af, at vi skal nu, det er, at vi skal til et pibearrangement, hvor Lars skal sidde og gøre sig lidt klog på nogle piber. Og mens vi var derhen, så kan jeg se, at han er ved at lave en pipe til sig selv. Så det er jo en god opvarmning til at skulle snakke om piber. Men han klør på og virker til at være ved godt mod. Det er så sådan, det ser ud, når Lars får taget SoMe. Vi kører en hurtig session her i metroen. Lars synes ikke, det er super fedt. Han er ikke ovenud begejstret. Det må bare ske et oplagt spørgsmål til sociale medier. Hvor meget går du op i det? Til Husbehov. Det er fint. Jeg vil også ikke vide mere. Synes du, det spilder tid, og sådan stå her i metroen og sådan skal tage nogle TikTok-billeder? Nej, det er jo ikke spilder tid. For ellers var det en møde til det andet. Det er faktisk høre det hurtigere, når det er en bil. Ja, det er det er jo sådan lidt tankevækkende. Og hvor er det, vi skal hen nu? Vi skal på Kongens Nytorv. En der, hvor der var et gammelt udenrigsministerium under 1. verdenskrig. Jeg ved ikke, hvornår det er ophørt som udenrigsministerium. Blev inviteret til at være med til at åbne en pibebænk. Ja. Hej. I lige måde. Hej. Goddag. Velkommen til Udenrigsministeriet. Ja. Tillader mig faktisk at sige. Ja, det er meget fornemt. Og føler du en lille smule vemod inde i det her rum her? Det er i hvert fald noget smukkere end de kontorer, vi har over på Sjælland. Ja. Ja. Min hustru, hun arbejder i museumsverdenen. Hun er museumsdirektør, og hun har været rigtig, rigtig tilfreds med den reform, som kulturministeren har gennemført. Og det er jo fra partiet af. Det vil sige videre. Så, og hun
stemmer på Moderaterne. Fantastisk. Så det vil jeg... Fantastisk. Så det vil jeg synes, at der også er en positiv ting i så er der en stemme der. Tak. Nu har jeg mistet min egen, ikke? Ja. Tak skal du have. Det er fuldstændig åndssvagt arrangement, det her. Jeg burde overhovedet ikke stå til det her. Jeg aner ikke, hvem nogen af de der mænd de er, men de ser fucking vigtige ud. Larsen er cool. Han har prøvet det før, 100%. Klart det vigtigste menneske inde i det rum. Alle kigger på ham, alle griner, når han siger noget. Alle klapper, når han har sagt noget fint. Nu har jeg lige fundet sådan en lille hyggekrog herinde, som ligner en stue. Jeg aner ikke engang, hvor jeg er. Jeg tror, det er det gamle udenrigsministerium. Hvad det betyder, det ved jeg faktisk ikke en skid om. Din morgenrutine er jo virkelig... Ja, det er jo helt andet. Jeg prøve det der med Helt andet mig. Jeg har gjort det 2 gange i mit liv, tror jeg. Altså, jeg har gjort det en gang, hvor jeg stod på et hotelværelse. Nu er de så spurgt, er det flydende håndsæbe, er det fast håndsæbe? Ja, det er, man skal holde sig på det med lavendel, siger jeg. Så det er næsten... Altså, det er jo bare fis. Så tænker man, fantastisk. Endnu mere fantastisk. Det er jo en fredspibe mellem blokkene. Altså, det er jo en sammenfatning af hele det moderate projekt i et stykke kunsthåndværk. Så tusind tak for den. Og det gode ved piben, har jeg opdaget, det er, at på en eller anden måde, og heldigvis for det, så er det en my mere socialt accepteret at ryge pibe, end alt muligt andet, man kan finde på at ryge. Så at I her ligesom markerer det, det synes jeg er meget, meget, meget smukt. Er vi klar? Ja. Sådan. Så skal vi sgu i ministerbil igen. Kæmpe arrangement. Men vi skal videre. Jeg tror, vi har travlt. Hun er en af Danmarks bedste pige med. Hvad er hun det? Ja. Det er det, hun er? Ja. Jeg var helt forvirret i en time der. Hun har et pibeværksted nede på Svendborg, altså, og de der danske piber, de bliver jo japanere og amerikanere og sådan noget, der kører det. Hvis du går ned i den der Danish Pipe Shop, så kan du købe en pibe for alt mellem 200 kroner og 50.000. Nej. Jo. Hun kan noget specielt, så? Nej. Nå. Men så er det lavet noget unikt lækker træ, og altså, det er jo sådan, nogle af dem er jo sådan helt sådan kunsthåndværk, ikke? Altså, ja. Det er 1,5 time. 1,5 time? Hvem er det, der tror, at møderne bliver bedre af, at de var lang tid? Altså, jeg forstår det simpelthen ikke. Det er information. Ja. Altså, artikler også for lange. Vi er nu ankommet til et arrangement, hvor at Larsen skal diskutere til noget informationsarrangement. Temaet det er vist krig og fred, og vi skal forholde os til nogle krige. Og jeg tror, Lars har en idé om det. Han læste et eller andet i bilen, fik noget briefing af sin datter. De står også lige nu og er ved at snakke om, hvad strategien er. Men Larsen holder hovedet højt. Han kæmper. Han giver ikke op, men han har det ikke godt. Jeg er ikke særlig godt kørende. Sådan på det personlige plan. Så hvis verdenssituationen minder om min stemme, så ser det skidt ud. Jeg håber, jeg kan trænge igennem. Jeg sniger mig lige ud, mens Larsen står og røvler derinde, fordi vi har altså et problem med, at vi ikke har fået stjålet nok. Men nu prøver jeg simpelthen, at jeg kan komme ind i den her bus her, og se, om jeg ikke lige kan få kigget derind. Lidt svært at filme, men jeg har altså skaffet noget. Puha, det er voldsomt det her. Nu skal vi ind på den der plads igen. Imens Larsen lige står og snakker til sidste her, så får jeg lige et nyt spørgsmål. Og det er, hvor mange mandater har Grønland i Folketinget? Der kommer et spørgsmål mere senere. Nå, Lars, jeg slipper dig nu. Ja. Og det har været en kæmpe oplevelse. Ja, tak fordi du gad at være med. Det er mig, der takker. Ja. Det er virkelig mig, der takker. Og det er også mig, der siger pissegod bedring. Jo, tak. Og pissegod velkommen. Det kan godt være nødvendigt. Og lige stramme nørserne an til sidst her. Lige give det sidste. Ja, det skal jeg nok. Satan, du er... Sygdom er jo hver mands herre, eller hvad? Jamen, det er det. For helvede, mand. Ej, det har virkelig været en oplevelse. Og vi har jo det der slogan, der vi fremlagde den anden dag, der hedder Stop sygdommen, før den stopper dig. Ja, men altså, det må du jo efterleve. Det bliver ved med at sige til mig selv. Ja. Men det er i hvert fald en fornøjelse at være med. Godt at høre. Og til sommer, der tager vi til Drengeakademiet. Ja, det skal du gøre. Og får en tur det skal der. du prøve. Det skal du prøve. Tak for din tid. I lige måde. Hej Frede.
Og jeg stiller det sidste spørgsmål lige om lidt. Jeg skal lige finde et sted, hvor der tør være, for jeg skal vise dig, hvor meget merch jeg har fået stjålet. Et net billede af Lars. Sådan en lækker portræt. Men det bliver endnu bedre. En t-shirt med en fistbump på. Og så den sidste, den her. En cap. Alt det kan du vinde. Plus den stænder, du kan se et eller andet sted på skærmen her, som jeg stjal i går. Det er selvfølgelig også en del af puljen, hvis du svarer rigtigt på de spørgsmål, der er stillet. Plus det sidste spørgsmål, som er, hvor mange kommuner er der i Danmark? Skriv alle svarene samlet, og husk at stemme den 24. marts, hvor der er valg.